Se, nu er vi kommet op i hallen her, og den her Lance Bulldog, vi har stående her til venstre, det er faktisk nummer 2 traktor, jeg har sen tid købt. Og det er måske nok den, der er årsagen til, at det er blevet til det, det er blevet til. Havde nummer 2 traktor nu for eksempel været en grå Ferguson, så kunne det godt være interessen, den har lagt sig af. Men nu er det heldigvis en Bulldog, så det er vi glade for i dag. Det er en 10 liters Bulldog. Den har 10,3 liter i slagvolumen på én cylinder. Så det er sådan en cylinder på den her størrelse her, med sådan en slaglængde. Så det er en helt spandfuld på én cylinder. Ja. Den yder 55 hestekræfter, så det er jo faktisk den stærkeste traktor, der var på markedet på det tidspunkt. Den der, lige netop det eksemplar, er en tyskerne selv har haft med heroppe ved besættelsen. Tyskerne havde jo traktorer med på de forskellige frontafsnit. Det har militær jo øvrigt altid. Ja. De bruger traktorer til at trække artilleri og til at anlægge lufthavn og til at dyrke kartofler til egen brug og hvad ved jeg. Traktoren her på scenen, det er også en Lance Bulldog. Det er en lidt mindre model. Det er kun en 5 liters. Den er fra 1942. Og yderligere til venstre igen står der en Deutsch, den er også fra 1942. De to traktorer her, de er købt af danske landmænd under krigen. Og som jeg også har nævnt tidligere, det var sådan, at når krigen er slut, så skal der være ro. Og det får man kun ved, at folk får noget at spise. Ja. Og det skulle jo også være sådan i de besatte lande, at man så nok skulle være lidt nazist for at få lov til at køre en traktor. Det var også nogen, der var. Så det er altså et par eksempler på det. Lansen her, den har kørt op på en gård nede af Roskilde, og Deutschen har kørt på en gård på Langeland. Over på fløjen, der står en Ursus-traktor. Hvis vi kigger efter, så er den faktisk magen til Lance Bulldog-traktoren. Det var sådan i Polen efter krigen, der sagde man, vi har ikke tid til at konstruere en traktor, vi skal producere en traktor. Så derfor så tog man simpelthen en bulldog og puttede en støbeform, og så kom der Ursus ud. Okay. Og som jeg plejer at sige, at polakkerne, de skyldte heller ikke tyskerne så meget efter krigen, så nej. Der var ingen, der sagde noget til det. Spændende. Her ved siden af, der står også en traktor, der hedder O&K, og der står kompressor på den. Der må det bygge nøjagtigt 100 styk af til Tysklands genopbygning. Oprindeligt så har traktoren været forsynet med et generatoranlæg og et spil. Det er desværre afmonteret. Man har jo gjort det, at man har kørt ud i ruinhåbene, og så med spillet har man trukket ruinerne ned, og så med generatoren, så har man kunnet skære de her jernbjælker over. Og så når ruinhåben den lå på jorden, så tager vi håndtaget her, og så med det, så kan vi afbryde brændstoftilførselen til den ene cylinder. Det er nemlig sådan en V2 dieselmotor, der ligger i den. Så afbryder vi simpelthen brændstoffet til den ene cylinder, og så åbner vi hanen her. Og så kompressionstrykket fra den cylinder, det går igennem rørene og i tryktanken, som står herinde. Skærmene, de er store og rummelige. Ind i de skærme, der ligger trykluftværktøjet. Og så de her mursten, der lå i ruindyngerne, dem begyndte man simpelthen at slå i stykker med lufthammeren. Og så de der mursten, dem slemmede man så op i vand, og så ud af det, så kunne man så lave nye mursten. Og det skulle alle jo hjælpe til med, og dem der ikke hjalp, de fik simpelthen ingen madration i Tyskland. Så simpelt var det. Men det er jo sådan, at enhver krig, den sætter jo en voldsom udvikling i gang, både på godt og ondt. De her Deutsch-traktorer, de er jo vandkølede. De fleste, de kender Deutsch-traktorer som luftkølede. Men luftkøling, det er faktisk et nyere princip. Og det var sådan, at Hitler, han havde nogle problemer, fordi hans materiel, det skulle køre både i 40 graders varme i Afrika og i 40 graders kulde i Rusland. Og det gav ham problemer, og derfor gav Hitler simpelthen ordre til, at der skal udvikles luftkølede motorer. Og den ordre, den fik Mercedes, Deutsch og Tatra i Tjekkoslovakiet, som jo også var okkuperet. Det var Deutsch, der kom først med de luftkølede motorer, men de kom så sent i krigen, at de fik ingen betydning. Det var først altså i efterkrigstiden, man fik fornøjelse af dem til civil brug. Men, okay. Men det er en ordre for Hitler på at udvikle dem. Ja. Her står ydermere en speciel traktor, som er udviklet i Tyskland. Det er også en Lance, det er en Lance Aldock.
eller all dog, som de også hedder, de brugte de her engelske betegnelser. Det er et redskabsbæresystem, og det blev udviklet der i 50'erne, og vi har set resterne af det helt op til omkring år 2000, men efterhånden så er alle fabrikker gået fra det. Dengang vi gik efter hesten, der havde vi hest og redskab foran os, og vi kunne se det, vi foretog os. Så fik vi traktor. Så skulle vi pludselig til at sidde og vende os og kigge bagud. Eventuelt skulle der en mand mere på redskabet. Så skulle det faktisk to mand i marken. Nu havde vi mekaniseret og investeret og rationaliseret efter alle kunstens regler. Men der skulle pludselig to mand i marken i stedet for en. Det var jo ikke sådan lige en gevinst. Så dengang vi i 50'erne der, så det her redskabsbærer enmandsbetjente system, det kommer frem. Der kommer det her frem som en revolution. Problemerne, det er, at hver fabrik også konstruerer et sæt redskaber, der kun passer til deres egen traktor. Så bliver man nu træt af plagen, ikke også? Jamen, så skal man skifte hele maskinparken. Så derfor er det jo lidt urealistisk. Vi er så også nødt til at sige, hvis vi analyserer det lidt, jamen, hvorfor er i grunden, der kommer sådan et system? Og min idé, det er simpelthen, at det er fordi, der i Tyskland mangler 100.000 arbejdsduelige mænd. Det er min overbevisning, at det er derfor, at man udvikler et system, der kan betjenes af en mand. Det er simpelthen alvoren i Tyskland, der bringer det frem. Man kan afmontere det her lad, og så kan man sætte plove på rammen. I Tyskland kører man meget med vendeplove. Og det er så ikke sådan en plov, der vender, som vi nu kender, men vendeplovsystemet. Det vil sige, at vi har en plov, der pløjer til venstre, og en, der pløjer til højre. Og så kan man jo forestille sig, når plovlæmet sidder her mellem akslerne, det skal det nemlig. Hvad gør man så i grunden? Fordi det forreste hjul, det kører i den fure, der er, og så kommer plovlæmet. Og så skal bageste hjul jo komme i den fure, der bliver. Hvordan gør vi det? Men selv det problem kunne de løse. Se her, foran motoren her, der står en lodret aksel. Og så ind midt i rattet, ind i retstammen, der sidder der et lille håndsving. Og det kan vi dreje, og når vi gør det, så knækker traktoren her foran. Jeg ved ikke, hvor tydeligt det ses. Men det, der sker, det er jo simpelthen, den kommer ud og går i krabbestyring. Nu skal vi lige have rettet lidt op. Sådan. Nu har vi side forskudt forhjulet 8 tommer til højre. Så nu kommer forhjulet i den fure, der er, så kommer plovlæmet, og så kommer baghjulet i den fure, der bliver. Og så når man kommer op til den anden ende derop, jamen så skal vi jo bare løfte ploven, det gør vi jo ved hjælp af sådan et håndtag her, og så skal vi simpelthen bare hele vejen af i den anden yderstilling. Så knækker vi traktoren til den anden side. Og så kan vi køre ned og plov i den anden retning. Det er måden på det. Her har vi også en lidt speciel traktor. Det er jo en entreprenørmaskine, der er bygget på basis af en traktor, en Cleveland traktor. Den hedder Cleveland Form Grader. Og i starten, der troede vi faktisk, det var en traktor, der var beregnet til at jævne sporkørte grusveje. Men det er vi nok kommet bort fra. Vi er helt sikre på nu, at den er til at tage rabatter af. Og den er fra 1948. Det er fuldstændig samme princip, vi bruger i dag. Så igen, altså, der er intet nyt under solen. Her står vi ved et par grønne traktorer. Og det er jo en John Deere, vi har her. Den er grøn med gule hjul. Og John Deere er jo faktisk det eneste traktormærke, der igennem hele sin levetid har beholdt den oprindelige farve. Og vi kan se tydeligt, at der står John Deere på den. Og så hvis vi kigger over på markeren her, der står til højre for, den ligner den jo til forveksling. Men den står der sammen ikke et John Deere på. Der står GMW, GMW, Gnosjø Mekaniske Værksted, står det for. Den er bygget i Sverige. Og der er kun lavet ca. 200 af dem. Og da John Deere opdagede den traktor, der lagde de sag an mod fabrikken deroppe i Sverige. Men de må trække sig, fordi der er ingen steder, den er nøjagtig med en til. Kun på karburator og på tændingsmagnet. Men det var dele, som John Deere havde købt ved underleverandør, så det kunne man ingenting gøre ved.
Vi står her ved tre grønne traktorer. Det er traktorer, der har kørt i Østeuropa. Og den første her, det er en Pioneer. Det er en traktor, der er bygget i Østtyskland, og den er, det er en, en kopitraktor, der oprindeligt er bygget efter den traktor, som hed Famo. Dengang Østtyskland blev til, jamen så fortsatte man simpelthen bare med at bygge de traktorer, der var bygget i det område. Man gav dem bare et andet navn. Og man kan ligefrem høre Pioneer, og der er en anden traktor her på fløjen, den hedder Aktivist. Pioneer og Aktivist. Man kan ligefrem høre, nu begynder vi simpelthen på en frisk. I Østtyskland, der var det ikke sådan normalt, men ellers gav dem navne. De fik typebetegnelse. Den her, den hedder RS01. Det står for Ratslæpper, den første type. Og vi kan se den her Maulwurf her. Det er jo den eneste muldvarp, der findes på Mors. Den hedder RS08. Det er Ratslæpper, den 8. model. Og så findes de også med larvefødder, for eksempel. Så hedder de KS, så er det Kettenslæpper. Ja, nu har vi nogle traktorer her med gasgenerator, og det er jo igen krigen, vi koncentrerer os om. Men som jeg sagde, krigen den satte i gang i en forfærdelig masse udvikling. Gasgeneratorer, det er faktisk udviklet i Danmark ind på B&W skibsværft omkring 1880. I starten der kaldte man det sugegasanlæg. Og det kørte man med under 1. verdenskrig. Men det virkede ikke bedre end godt. Men der var så en ingeniør, der hed Impert. Han valgte så at vise sit liv til at udvikle det her, eller videreudvikle generatoranlæggene. Og det lykkedes ham at få vendt forbrændingen i kedlerne, sådan at det blev det, man kalder en ufuldstændig underforbrænding. Og så virkede det. Så man kan jo sige, at han var jo egentlig heldig, at der kom en krig mere, så var hans 30-årige indsats der ikke spildt. Der er to forskellige generatoranlæg her. Anlægget på den her Fordson, det er et relativt enkelt anlæg at se på, men det er fordi, det er et trækulsanlæg. Et trækulsanlæg, det bruger man, når man bor på en egen, hvor der ikke er løvtræ. Men altså, trækullet, det kommer jo fra nåletræ, men det kan vi ikke umiddelbart komme på anlægget, og derfor skal vi jo have kulsvigeren ud og gå en uges tid med den her mile, hvor hun så laver det her trækul, før vi kan komme det på. Og derfor er det her anlæg lidt enklere at se på, fordi noget af processen er gennemført. Det anlæg, vi kender mest, det er et anlæg som det her, der sidder på den her case-traktor, og det er et trægasanlæg. Det vi kører på, det er sådan nogle træklodser, som dem vi har her i kurven her. Og det er træklodser, der i øvrigt er savet på en rigtig generator, brændesave, hug og kløve og læssemaskine, som vi har stående herover, en original fra krigens tid. Og normalt så kører vi på bøgetræ, men det vi kører på, det er noget elm, og det er også hårdt træ, og det giver en ganske udmærket gas. Træet skal bare være tørt, og det skal være under 8% fugt, og det kontrollerer man simpelthen ved at se, om man kan blæse igennem træet. Det kontrollerer man på den her måde. Man spytter lidt på træet, og så skal jeg se, om jeg kan blæse igennem. Og der ses bobler. Når man kan blæse igennem træ, så er det under 8% i fugt, så giver det ingen løbesod, og så tørt skal det også være det, man bruger hjemme i brændeovnen. Men de her træklodser, dem kommer man på kakkelovnen her. Ups. Man fylder simpelthen en sæk fuld brænde ned oveni, lukker låget. Det er med eksplosionssikkert låg. Og så anbringer man en såkaldt fittibus. Det er sådan et papirkræmmerhus her i luftindtaget. Det træ, man fylder på, det fylder det her område. Området hernede, det er fuld af trækul fra sidste gang, der var ild i anlægget. Så siver det ned igen med en hært med et hul i midten, og så efterhånden så fylder det op med trækul dernede. Vi har nu fået sat ild i, og så tager vi blæseren her, eller rettere sugeren måske, om man vil, og står og drejer på den, og den trækker så ilt herind igen åbningen her, og det nærer jo så forbrændingen, og så skal vi forestille os, det er røg, der kommer ud af det rør her.
Og på et tidspunkt, så synes man, nu ændrer det her røg farve. Men inden da, der er det gået cirka 10 minutter. Vi skal stå i cirka 10 minutter med det her kontinuerligt at drive den der blæser. Og nu synes vi, nu har de ændret farve. Så tager man en tændstikker og stryger og holder op. Og går der så ild i det, der kommer ud, så er det jo gas. Går der ikke ild i det, så er det ikke gas. Og så må vi simpelthen bare prøve noget mere. Vi forestiller os, det er gas, der kommer ud. Og så slår man lige et spjæld til side herom. Og så når man havde sådan et anlæg, så kunne man få udleveret ganske få liter benzin om måneden. Og den bruger man lige til at starte på. Man hælder lige let på en lille pumpe. Og så pumper man lidt benzin direkte ind i manifolden, tager startsvinget, og så starter man lige på det her benzindampe. Og så snart motoren den er i gang, så suger den selv gassen, og så kører vi ellers. Vi har kørt med anlægget flere gange, og når vi har det i drift, så er vi nede på at kan starte traktoren på 9 minutter. Og det er faktisk rigtig godt klaret. Og vi har jo det pløje med den også, og det går ganske fortrinligt. Man kan køre cirka 2 timer på sådan en kakkelovn fuld her. Det var en måde at komme igennem krigen på. Problemet var jo bare at skaffe nok brænde tilstrækkeligt tørt. For altså lige da starter en krig, så kan man ikke lige starte med at save brænde. Det går jo trods alt et halvt år til et helt år, inden det bliver tørt. Hvis det skal tørres naturligt i hvert fald. Vi har et andet anlæg stående her. Det er faktisk også en erstatningsgas. Det er et karbidanlæg, og det her anlæg, det er fabriksnyt. Det er et anlæg, der er beregnet til at lægge enten ind i bagagerummet på en bil, eller montere på en traktor eller et andet køretøj. Karbid udvikler acetylengas, og det er den gas, man svejser med. Det er en ren gas, den går direkte ind i motoren, så den kræver ikke yderligere faciliteter. Der er vand i den her beholder, og så anbringer man karbiden i den her kurv og sænker ned her og får lukket for det. Og så når nu det kommer i berøring med hinanden, så udvikles der simpelthen gas. Men de her typer anlæg blev ikke særlig meget brugt, fordi tyskerne tog al den karbid, der var her, for de skulle også have svejset et eller andet. Ja. Så derfor, det har aldrig været i brug. Her i Montron, der ligger de forskellige typer brændsler, man kan køre med. Der ligger træ, jo, som vi snakker om. Der ligger grænkogler. Der er mange drenge, der tjente en skilling ved at samle grænkogler under krigen. Det er et rigtig godt brændstof, men det vejer jo så lidt, så derfor skal der nogle utrolige mængder til. Men det kunne være godt at tænde op med. Og her ligger så noget trækul. Og her ligger tørvestykker. Og det kunne man også køre på. Og så ligger der halm. I Østtyskland, der gennemførte man faktisk seriøse forsøg der under oliekrisen først i 70'erne med generatorgas baseret på halm. Men igen, man kunne simpelthen ikke have de mængder med sig, der skulle bruges for at udvikle den gas, der skulle til. En generatoranlæg, den skal dimensioneres efter motorens cylinderindhold. Så derfor, jo større motor, jo mere skal der jo simpelthen til, og så kan man ikke have de halmmængder med sig. Og så ligger der jo nogle rigtige gengas-tændstikker der, så man kan tænde op ude i stormvejr. Storm-tændstikker. Den vi står bagved her, det er en smotser, en redskabsbærer, også der fra 50'erne ned i Tyskland. Og grunden til, at vi lige stopper ved den, det er, at den står så med, i det her tilfælde, en såmaskine monteret. Den kan jo så også afmonteres, og hvor man så kan sætte andre redskaber på. Det specielle er, Olvisia, det er den her. Kontakt her, grøn og rød knap, der er simpelthen elektrisk betjent lift på den her traktor. Den her kasse, den svarer til kontakt, man i dag har bag på skærmene på en ny traktor, så man kan stå bag ved traktoren og betjene liften. Der er selvfølgelig en tilsvarende knap op ved føreren op på ratstammen, så man kan sidde derop og løfte og sænke redskaberne. Det foregår på den måde, at her har vi en selvstarter, der går ind og trækker et snækkedrev, og når den bliver aktiveret, så er den aksel her, den bliver drejet rundt. Og på den måde, når den bliver vredet, så kan man hæve og sænke armene. Elektrisk betjent lift i 1958. I øvrigt så kom Massey Ferguson med det som en verdensnyhed i 1986. Vi stopper her ved en rød traktor. Det er en amerikansk Massey Harris.
og den er firehjulstrukket. Firehjulstræk er slet ikke noget nyt, det har man jo også altid kunne lave. En traktor med fire lige store hjul, knækstyring, firehjulstræk, det har man kunne lave siden 1915. Her står et eksempel. Fire lige store hjul, og dermed har vi 25% træk på hvert hjul. Og det kan jo ikke være mere optimalt. Der er mange andre fabrikker, der har forsøgt at lave noget tilsvarende. Men landmændene vil bare ikke købe det. Alle vil have en konventionel opbygget traktor med to store trækkende baghjul og to lidt mindre styrende forhjul, som jo nu også med tiden er blevet trækkende, men stadigvæk den konventionelle opbygning. Massey Harris havde fra starten købt traktorer ind af andre fabrikater, og så har man simpelthen givet dem navnet Massey Harris, så solgt dem under sit eget navn. Det her, det er den første traktor, som Massey Harris selv udvikler. Det gør de omkring 1931. Den her, det er så en årgang 32. Men det er jo tiden under depressionen i USA, og derfor er der heller ingen farmere derovre, der har lyst og mulighed for at eksperimentere med sådan noget nyt her. Så den bliver næsten på forsøgsstadiet. Der bliver lavet nogle tusind af dem, men det er slet ingenting, når vi snakker amerikanske forhold. Vi står her ved en Panther-traktor, og det er den eneste af de her Panther, der nogensinde er kommet til Danmark. Det var sådan efter krigen der på Marshallhjælpen. For at nå at slippe igennem nåløjet og blive accepteret, så man måtte have lov at importere dem, så skulle de omkring statens redskabsprøver for at blive tjekket og godkendt. Og den her, den kom også til Horsens, til statens redskabsprøver dernede, men den fik så elendig en kritik, at importøren, han valgte simpelthen bare at sige, åh, I kan bare beholde den, og så gjorde han ikke mere ved det, og så kom der ikke flere af dem. Og så blev den simpelthen bare sat til side. Og så på et tidspunkt, ja, så dukker den jo så op, og så er den havnet her hos os. Så det er vi jo rigtig glade for i dag. Tilsvarende traktorer blev jo at kaste ned med faldskærm til de amerikanske soldater under krigen. Og man kan sige, at hvis de kastede 50 ned, og der var 15, der kunne køre, når de landede, jamen så var det jo fint. Nu er vi jo kommet ind i afdelingen for Ford-traktorer. I år der er det jo 100 år siden Ford de begyndte at bygge traktorer, så derfor har vi valgt at samle alle de Ford'er, vi har her på en lang række. Den første, vi begynder med her, det er faktisk jo en Ford T-bil. Og på det her tidspunkt, igen omkring 1930 ved depressionsårene, der havde folk jo ikke råd til at købe en traktor. Og hvad gjorde man så, når man havde brug for en traktor? Man finder en af de der millioner udrangerede Ford T-biler, der efterhånden står rundt omkring. Og så var det så heldigt, at der var op mod 100 firmaer i Amerika, der var begyndt at lave nogle ombygningskit. Man kunne så købe sådan nogle store hjul, eller traktorhjul, og sætte en ekstra gearkasse på fra en Ford AA-bil. AA-lastbil, og den har endda to speeds bagtøj, og så med det her kædedrev, og så på den måde fik man den gearet ned, og af med karossen, og så havde man simpelthen en traktor. Og det gik så under betegnelsen poor man's traktor, altså fattigmands traktor. Men den var der simpelthen lavet i 100.000 af. Den traktor, som Ford han fik konstrueret der i 1917, som de første 7.000 de blev sendt til England af, det er faktisk den, vi har, der står her. Den her, det er 1924, men der er sket så lidt i udviklingen fra 17 til 24, så vi kan som godt sige, at den her det er en af de første modeller. De første er karakteristiske ved, at der er ingen skærme, og forhjulene, det er sådan noget meget lette hjul af en E-konstruktion. Bagtøjet på en sådan Fordson, det har en speciel snækkeudveksling. Det gør, at traktoren den utrolig let stejler. Det er ikke et spørgsmål, om den stejler. Det er et spørgsmål om, hvornår den stejler. Og det gjorde jo selvfølgelig, at der omkom utrolig mange mennesker på de her traktorer, ved at den stejler og så vælter ned over dem. En anden ulempe ved at køre uden skærme, det er jo, når man sidder her en efterårsdag, hvor det blæser og det regner, og man bliver kold, og man sidder i en stor skødefrakke her og bliver uopmærksom. Pludselig så griber griberne her jo i frakken, og så trækker manden ned. Remskiven her til at trække tærskeværket, den kan ikke kobles fra. Den kører rundt hele tiden. Og på venstre side, der er ingen steder at hvile fødderne. Så det var en ganske ubehagelig
før komfort, der var på de traktorer. Vi skal op til 1900 og omkring 24, før man begynder at tilbyde skærme som ekstra udstyr. De skærme, man så tilbyder, de er så store og så kraftige, og så ender de i nogle store værktøjskasser heromme bagved. Og de værktøjskasser er så kraftige, at når traktoren stejler, så kan den gå op og stå på de værktøjskasser, og de kan holde den. Det forhindrer så, at den går bagover. De her traktorer, som sagt, med forhjul, der er ingenting vejer. Den er bygget i Amerika indtil 1927. Og så sker der det, at så skal Ford T-bilen afløses af Ford A-bilen. Og så skal Henry Ford bruge al sin produktionskapacitet på at bygge biler. Derfor flytter han produktionen til Cork i Irland. Henry Ford, han er også irer af afstamning, ligesom Harry Ferguson var. Og så for at hjælpe sin forarmede hjemstavn, jamen så flytter han simpelthen produktionen af traktor til sin hjemstavnsø. Det viser sig bare, at det er ikke så heldigt, fordi alting skal sejles til Irland, og alle de færdige produkter skal sejles derfra. Derfor falder det alt for dyrt ud. Men det her, det er altså en korkbygget Fordson-traktor. Den har nu fået støbte forhjul, der vejer 105 kilo, og det er simpelthen for at holde næsen ved jorden, så man undgår de der ulykker. Årgangen her, det er 1929, der begynder vi. Og den har også de her store skærme, som nu ender i værktøjskasserne. Og apropos skærme, så skal vi faktisk op til 1932, før det kommer lov for her i Danmark, at der skal være skærme og baghjul på traktorer. I Amerika, der kom den lov langt senere. Ford skifter ikke model. De laver nogle små ændringer på deres traktorer. De skifter mere farve. Dengang, så man har konstateret, at produktionen i Irland den falder for dyr ud, så flytter man produktionen videre til Cork i, undskyld, ikke til Cork, men til Dagenham i England. Og den her, det er så en Dagenham-produceret Fordson. Og så begynder man simpelthen at male dem mørkeblå. Og det her eksemplar af udstyret med massive gummihjul, det var noget, man kunne købe som ekstra udstyr. Vi ved jo godt, at gummihjul var opfundet, det ved vi fra bilerne. Men på traktorer, der eksperimenterede man slet ikke med at sætte gummihjul på, fordi man troede simpelthen, at fælgen ville løbe rundt ind i dækket, når man sådan rigtig skulle til at trække, altså på grund af den modstand, der opstod. Så først midt i 30'erne begyndte fabrikken Alice Chalmers i Amerika at arrangere racerløb på Indianapolis vedløbsbanen. Så ligger de og racer rundt med traktorer med specialbyggede gearkasser, så kan de køre 100 miles i timen. Og så på den måde så overbeviser man landmænd om, at luftgummi, det er godt nok. Men så kommer 2. verdenskrig, og så bliver alt gummi forbeholdt til krigsbrug. Så vi skal faktisk op på den her side af krigen, inden der kommer luftgummihjul. Den her, i 1937, der skifter Ford igen farve. Der kommer nogle små ændringer på traktoren. Man skifter farve igen, og nu er gummihjul så småt ved at begynde at blive moderne. Og den har fået sådan en rigtig brandfarve her. Der sker jo så det, at krigen den bryder ud, og tyskerne de begynder at flyve over og bombe over i England. Og så hvis de nu lige har en enkelt knaldperle tilbage i lasten, når de er på vej hjem over, så kan der er lige en traktor, så fløj de lige over, så gør de lige den traktor sådan en pulver der. Og det måtte englænderne jo reagere på, så de startede straks med at male traktorerne grønne. Så den her, det er altså en 1942 Fordson, og den er helt grøn. Den står også på gummihjul. Det må vi gå ud fra, der er noget, der er monteret efter krigen, fordi de traktorer, der blev produceret under krigen, de var på jernhjul, fordi, som sagt, man forbeholdt simpelthen gummi til krigsproduktionen. Og en anden ting, der er lidt interessant ved de her krigsmodeller, det er, at der er sat sådan en lille instruktionsplade på her med en skrift, der fortæller, hvordan man skal starte traktoren. Og det er simpelthen starting instruction fordi, til pigerne, fordi vi skal huske, alle mændene de var jo i krig, så derfor var det pigerne, der var tilbage, der skulle køre traktorerne. Så starting instruction. Efter krigen, der kommer der en ny model, det er den her, den hedder Ford E27N, og den bliver lanceret som fredstraktoren der i 1945.
Der er ikke ret store ændringer i forhold til førkrigsmodellerne. Der har den fået en anden bagtøj og gearkasse. Men stadigvæk kun med 3 gear frem, så der savnes utrolig meget nogle flere gear. Det eksemplar, vi står foran her, den er med en Perkins dieselmotor, der er indbygget. Normalt så er de med en benzin-petroleumsmotor. Men omkring 1950, der begynder Herregård Maskinstation at stille krav om dieseldrift og stærkere traktorer. Og da Ford ikke selv havde nogen motor, der passede, så køber man simpelthen hos Perkins en dieselmotor og lægger i. Og så kan man købe den med benzin-petroleumsmotoren i standardudførelse. Der kostede traktoren ca. 12.000 kr, når den i øvrigt var fuld udstyr med lift og lys og bremser, som i øvrigt også var ekstra udstyr. Når den var udstyret med Perkins dieselmotoren, jamen så kostede den knap 20.000, så det var en utrolig fordyrelse, som man skulle virkelig have behov for, når man købte sådan en traktor. Vi kan da godt lige prøve at se, om den vil starte. Nu skal vi lige tjekke, at den er ude af gear. Og den er jo ganske villig. Sådan 6-cylinder Perkins diesel, og dem er der bygget ca. 30.000 af i alt. De er hovedsageligt eksporteret til Australien og Canada. Vi skal lige have den her startet. Det er vores elektriske traktor. Det er så moderne med elektriske biler, jeg ved ikke hvad. Vi står her ved en Caterpillar-traktor, og den er gennemskåret til undervisningsbrug, så man kan se, hvordan det hele det, kører rundt ind i den. Oprindeligt så har den været helt traktor. Den har kørt på de amerikanske baser på Grønland under krigen med et doserblad. Og efter krigen så kom den så til Danmark til ingeniørtropperne i Farum, og der har man så brugt den. På et senere tidspunkt så skærer de den op og bruger den til undervisningsformål. Og så kommer den senere derfra til Statens Specialarbejderskole Ulfborg Kærgård og bliver brugt i undervisning også der. Men så løber tiden jo fra det, fordi det er benzinmotor. Nu skal det være diesel, man skal undervise i. Så den bliver jo simpelthen umoderne ned hos dem. Så derfor bliver vi kontaktet, om vi var interesseret i at have sådan en traktor. Og nu om dagen, den er jo grøn, som vi kan se i farven. Det er grøn omstilling. Vi er også med på de sidste nye noder. Det er jo så moderne, at alting skal være elektrisk, så den her kører også på elektricitet. Så hvis vi kan få lidt strøm til den, så kan vi prøve at demonstrere den. Men her kan man altså se, hvordan alt fungerer inde i sådan en køretøj. Og man har lavet det så sindrigt, at alt det, der er malet hvidt, for eksempel, det er luftindsugning. Og alt det, der er lyseblåt, det er kølevand. Og man kan se her på bremserne også, alt det, der er lyseblåt, det er bremserne. Så kan man simpelthen jo følge farven, og så ser man se, hvordan alt fungerer i den. Man deler traktorer op i tre hovedgrupper. En toakslet traktor, som vi har her bag os. Der er jo to aksler, en forakslet og en bagaksel. Og traktoren herover, som jo er en bæltetraktor. Det er bæltetraktoren, det er også en af hovedgrupperne. Og bag ved os her har vi en enakslet traktor. Som for eksempel den her. Nogen vil kalde det en fræser, men det er det ikke. Det er en enakslet traktor, og de bliver brugt på gartneri og på små, ikke husmandssteder, men bolsmandssteder og hos parcelister.
Det er jo dem, der har endnu mindre. Så på de helt små steder, der anvendte man den form for traktor. Det, der står herover, det er jo lidt anderledes og lidt usædvanligt. Noget af det ligner noget, der er hjemmebygget, men det er det ikke. Alt sammen er bygget på fabrik. Den første her, det er en fransk traktor, som er beregnet til at bruge i bjergene i vinkulturer. Den har haft et spil monteret, og så kører man simpelthen traktoren op på bjergtoppen, og så med det her spil, så trækker man redskabet op imellem vinrækkerne op af bjergsiden. Og den her, det er en engelsk traktor, som er bygget, ja, til hvilke formål må guderne vide. Men igen, altså en lille traktor med undermonteret redskab, en meget billig traktor. Og den her, en Gibson amerikansk traktor, jamen altså, man skulle tro, det var en hjemmebygget sæbekassebil. Men den er simpelthen bygget i tusindvis. Man har forstøbt et bagtøj, og så har man brugt en udrangeret bilgearkasse, og så har man købt en motor og sat foran, og i øvrigt så er alt sparet væk. I kan se, her er heller ingen skærmer på, der er ingen rat, og der er ingen styrehus. Den drejer simpelthen ligesom en sæbekassebil. Altså, vi tror, at alting er stort og flot og nyt over i Amerika, men det er det ikke. Der findes også fattige farmere derovre. Og her er selvstarteren. Det er simpelthen rebet. Man har rebart. Den sidste heroppe, det er en engelsk traktor, der hedder Garner. Og når man kigger på svejsningerne, så skulle man tro, at den er lavet hjemme på gårdværkstedet. Men den er også bygget i serier. Efter krigen, der stod de her oppustede fabrikker jo og sagde, hvad skal vi nu lave? Nu er der ikke brug for krigsmateriel mere. Jamen, vi kan da bygge nogle traktorer, og det gjorde de så. Og hvor skulle de få materialer fra? Der var mangel på alt. Men så igen, så stod det i tusindvis af udrangerede militære jeeps rundt omkring. Og så begynder man at hugge dem op, og så tager man simpelthen differentiale, bagtøj og gearkasse fra sådan en jeep, og så bygger det sammen med en motor, og sætter det på en ramme, og så har man pludselig en traktor. Gearstangen sidder her, så man skal altså sidde her på sædet, og så skifte gear herom bag ved ryggen. Men det kunne man sagtens leve med på det tidspunkt. Og så kunne redskaberne simpelthen monteres ind under. Og så har igen enmandsbetjent system. Man sidder her og så kigger ned på rædderenserne og kan se, hvad man foretager sig. Her har vi en Alice Chalmers model U. U, det står for United. Det var sådan der i 20'erne, sidst i 20'erne, inden depressionen den kom. Der var der en hel masse fabrikker, der havde slået sig sammen om at bygge en traktor. Og derfor kalder man det en United. Det gik så skidt for mange af de firmaer, der krisen den kom der i 30'erne. Men Alice Chalmers, som dengang havde en storhedstid, de overtog simpelthen projektet, og så kaldte de den bare Alice Chalmers model U. Og det er netop en sådan U-model, Alice Chalmers, de er introduceret gummihjulene med der på Indianapolis Velløsbanen. Og så kan man sige, hvorfor har I den så ikke stående på gummi? Ja, vi er altså mest til jernhjul. Det er mest praktisk, når delvis er det jo et museum, ikke også? Og så skal vi jo have det så gammelt som muligt, og delvis så har vi heller ikke det problem med, at de står og taber luft. Så derfor har vi altså valgt at sætte den på jernhjul. Vi har begge dele til den. Men det var traktoren, der introducerede gummihjulene, og derfor har vi sådan en Alice Chalmers U. Vi er jo gået ud, decideret og sagt, sådan en skal vi have. Og som jeg har nævnt tidligere, de traktorer, der står herinde, udfylder alt sammen et hul i den samlede fortælling, som vi nu ønsker at kunne fortælle. Og dermed er også sagt, at det er jo ikke dansk landbrugs historie, vi ser her. Det er traktorhistorie worldwide. Så med de ord, så tror jeg, at jeg vil slutte rundvisningen.